Du skal til at lytte til en live udgave af Brian Mørk Show, og det betyder jo, at der kommer til at være et live publikum. Men der er også en anden ting, du skal vide, og det er, at når komikerne kommer ind i fjollede karakterer, så har de haft nul tid til at forberede sig. Publikum har lige givet 8-10 gode forslag til, hvem de godt kunne tænke sig at se i interviewstolen. Komikerne har stået ude bagved og lyttet, og så er de gået direkte på scenen uden at forberede sig. Og jeg håber helt ærligt, at det imponerer dig lige så meget, som det imponerer mig. I aften er vi ikke i studiet. Vi er tilbage på Toppers i gode gamle Kolding. Mine gæster har jeg ingen anelse om, hvem er. Alt det og intet mindre i Brian Mørk Show. Hold da op. Det er alt for meget. Nej. Vi er som sagt tilbage her på Toppers i god gamle Kolding. Vi har været her mange gange før. Og på en eller anden magisk måde, så kommer der flere og flere mennesker hver eneste gang. Og det er en af grundene til, at vi er nødt til at holde det nu her i Kolding, som er Danmarks 7. største by. Ja, det var I ikke klar over. Vi har de 7. bedste gæster i hele verden til stede i aften. Og skal vi ikke bare møde den første af dem? Skal vi ikke bare gøre det? Er I på? Er I på den? Ja. Mine damer og herrer, giv en kæmpe stor hånd til lederen af den bornholmske mafia. Giv en hånd. Kom og sidde ned. Velkommen. Der er lige en coronamaske, der sidder fast i et par briller. Ja, det er sværere, end man lige skulle tro, for brillerne på igen der. Velkommen. Det ser meget hipt ud. Sid ned. Kom og sidde her i stolen, på siden af mig. Bare sid, ja, bare velkommen til. Nå, stolen er der stadigvæk, ja, ikke? Bare sid. Ja, det er bare sid, ja. Altid også. Jeg har nogle tillidsproblemer. Tennisproblemer? Tillidsproblemer. Tillidsproblemer. Yes. Må jeg ikke starte med at få dit navn? Nemlig, ja. Ja, bare dit navn, kan vi sikkert, hvad du hedder? Mine venner kalder mig Stormer. Stormer? Yes. Men hvad kan jeg kalde dig? Jeg har ikke mødt dig før, jeg er ikke en af dine venner, hvad kan jeg kalde dig? Må jeg kalde dig Stormer? Helst ikke. Nej. Hvis vi skal tilbage til passe, så er vi i gang med et navn. Vi snakker så meget som Henning Christoffersen. Hvilket forvirrer den ældre generation en del, fordi så vidt jeg forstår, så har han været et kendt navn i en anden branche. Ja, ja, men det er en skuespiller, der hedder Henning Christoffersen. Ja, det kan jeg ikke. Nej, er politiker. Yes. Skuespiller. Ej, det er politiker. Men jeg foretrækker, at blive kaldt for Stormer. Jamen, må jeg så ikke lige spørge, hvor kommer det navn fra, Stormer? Hvorfor kalder det der Stormer? Jamen, det var forfærdeligt blæsvær en gang. Og så nogle stykker, som sagde, hvem tør gå udenfor? Sagde, det tør jeg godt. Og så går jeg direkte ud i blæsværet. Og der er jeg ret hurtigt inde igen, vil jeg indrømme. Ja? Men der var ikke nogen af de andre, der tog efter mig. Nej. Må jeg spørge, hvor langt gik du ud af den storm der? Jeg har været et sted mellem 30 og 40 cm ud af døren. Så et halvt skridt ud af døren? Ja, det blæser jo helvede til. Ja, det er frygtelig uhyggeligt sådan en storm. Man kigger for en tagsten i hovedet. Ja. Du var et halvt skridt ud af døren, og derfor kaldte de dig Stormer. Ja. Ja. Leder af den bornholmske mafia. Jeg er ikke bange for en skid. Jeg var ikke klar over, at der var en mafia på Bornholm, faktisk. Nej, men hvad kan man sige? Vi er i etableringsfasen. Nå, hvad betyder det? I gang med at starte mafien på Bornholm? Vi har nogle udfordringer. Ja, hvad er det for noget? Først og fremmest, at jeg, som chefen, ja, lider af det, andre mennesker vil kalde for søsyge og flyskræk. Så vi regner med, at vi kommer for alvor i gang, når broen er der. Hvorfor kan I ikke have en mafia uden at have kontakt til fastlandet? Jeg har vel også. Chefen kommer der bare ikke. Så skriver jeg til dem. Stop, hey. Altså, du har aldrig... Nu forstår jeg det. Du har ikke selv været på Bornholm. Jeg synes, det her det tager en rigtig vemmelig regning. Jeg synes, du skal blive ved med at fuck med Stormer. Se, hvad sker. Ikke? Bare blive ved med at fuck med ham. Du har aldrig været på Bornholm? Jeg glæder mig meget til første besøg. Ja. Jeg har hørt meget dejligt om Solskinsøen.
Jeg er klar over, der er turistdollar store, der er masser at tage fat i, der er folkemøden, og der er sikkert det der influenza-pis, folk render rundt med. Men må jeg lige høre en gang, du er leder for den bornholmske mafia. Men det var chefen, vil jeg kalde det, boss. Ja, men det må betyde, at du har en eller anden... Krapo. Det betyder, du har en... Altså ham, der er ham på toppen. Ja, tak. Men det betyder... De kalder mig direktøren, mange af dem. Men det må betyde, at du er blevet kriminel i forvejen, ikke? Du har en kriminel løbebane i forvejen, kan jeg forstå. Jeg synes, vi ikke skal bruge det ord. Løbebane? Jeg synes, det er stigmatiserende. Løbebane? Nej, kriminel, dit pikhoved. Hold da op. Er jeg den eneste, der synes, han fucker med stormer? Ja, jo. Jeg synes, der bliver fucket ret meget med stormer lige nu. Må høre, stormer. Hvor er det, du er... Hvor bor du henne nu, hvis du ikke bor på Bornholm? For tiden. PT. Ja, eller, jeg er PT. Viby. Viby Sjælland? Nej. Bor... kender du Aarhus? Jeg hører om Aarhus, ja. Har du hørt om... Ja, du har hørt om Aarhus. Fuck af med dig. Så kører du vestpå, indtil du kommer til Viby. Så stopper du, for ellers så ryger du helt ud til Stavtrup eller et eller andet lort. Aha, så du bor i en lille landsby? Hvad snakker... Er der nogen her, der har været i Viby? Er det en fucking lille landsby? Ja, folk er ikke helt enige, jo, kan man sige. Hvor mange mennesker vil du sige, der bor i Viby? Det ved jeg. Tror du, det er en land? Jeg har sgu da ikke været rundt. Jeg ved det sgu da ikke. Jeg fortæller, hvor mange der bor i Stavtrup. Der bor mindst 3 pikhoveder, det kan jeg godt fortælle dig. 2 af dem skylder mig penge. Den 3. af dem, han skal slet ikke ønske at møde mig i bybussen. Nej, okay. Det kan jeg godt fortælle dig, mand. Hvis han kommer ind i bybussen, han får op og stormer, så er jeg lige oppe i fjeskåren. Lige op i fjes på mig og siger, kan du huske dengang, jeg gav pommes med ekstra kætter? Så siger han, det kan jeg ikke huske en skid om. Siger jeg, præcis. Præcis, for det kommer ikke til at ske, for du er pikhoved. Ja. Men du er en gangsterleder. Du tager bussen ofte? Ja. Det lyder bare ikke super gangsterleder. Snakker du om? Jeg har bare et andet billede af, hvad en gangsterleder er. Hvad er det for et fucking billede, du har? Jamen, jeg tror, det er sådan noget Al Capone, eller du ved, sådan den slags... Du tror, at Al Capone aldrig har taget fucking bussen. Ved du hvorfor? Der var ikke nogen busser dengang, din idiot, mand. Han ville have drømt om en bus. Havde de ikke busser i 30'erne? Jeg tror, de havde masser af køretøj dengang. Inklusive busser. De har i hvert fald ikke rejskort. Så meget ved jeg. Jeg skal slet ikke komme i gang. Nej, jeg vil gerne høre meget mere om dit liv som chef for mafiaen på Bornholm. Men vi har lige, og nu bliver det en lille smule spændende, fordi at faktisk bliver det en lille smule meget spændende. For vi har nemlig en til gæst, vi skal møde. Ja. Og mine damer her, giv en kæmpe stor hånd til det, som jeg har forstået er lederen af mafiaen på Bornholm. Kan det passe? Giv en kæmpe stor hånd. Jeg kommer og sidder ned. Hvad er det for nogle... Ja, goddag, det er fandme godt at se, der stormer. Men nu siger han lederen af Bornholm. Jeg er bare stormers håndlanger over på Bornholm. Nå, så du er en håndlanger? Det er mig, der er håndlangeren, ja. Når stormer ringer med nogle opgaver, så klarer jeg dem for ham. Aha, må jeg ikke lige høre, hvad er dit navn først? Jeg hedder Kofod. Det gode bornholmske navn, Kofod. Ja, Jeppe Kofod. Ah, jo. Du hedder vel Neppe Jeppe Kofod, gør du det? Nej, jeg hedder ikke Neppe Jeppe Kofod, jeg hedder... Hvis du siger Neppe Jeppe til mig en gang, så siger jeg dig, så smadrer jeg dine albueskaller. Det er sjovt. Han kan godt finde på det. Det her er sjovt og farligt, og det plejer at være, kan jeg sige med det samme. Men du er hans proxy på Bornholm, kan man så kalde det, ikke? Jo, det er rigtigt. Ja. Det kan jo godt være lidt besværligt, når stormer ikke kan komme over, så må jeg jo ligesom tage charge over på øen. Ja, men det er vel så hele tiden, kan jeg regne ud? Ja, det er rigtigt. Ja. Så du er den egentlige chef af mafiaen på Bornholm? Jeg er ham, der ligesom har i hænderne i bolden, når man så må sige. Ja. Ja, det har han en kræft, men det kan jeg godt fortælle dig. Når de fronter mig, så fronter de os begge to. Det kan jeg godt fortælle dig. Kom nogle unge rødder, kan du huske det? Kom nogle unge rødder, da du var oppe og besøg mig over i Viby. Kommer der nogen rødder, de har været 15, eller sådan noget. Så fronter de mig. 15. De er 15 år gamle. Ja. Så tager jeg dem. Så kommer jeg. Så tager han den, fordi så er det dag, jeg går ind og siger, hvis du fucker med stormer, så fucker du med Jeppe Kofod. Det har de ikke lyst til, når de er 15 år gamle. Og så siger jeg, Neppe, du fucker med Jeppe. Ja. Nu siger du selv, at du havde hænderne nede i bolledejen. Og bolledej, det er simpelthen noget af det, I tager af med... Ja, det er en af de ting, vi handler meget med på Bornholm. Hvad?
Hvorfor er mafien så interesseret i bolledej? Der er super mange penge i bolledej. Er der det? Hvornår har du sidst været hos bageren? Er du klar over, hvad sådan en brød kan koste nu om dagen? Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Men hvad gør I så? Hvad er jeres job med bolledej på Bornholm? Vi skruer priserne i vejret jo. Og så tager vi procenter. Ja, ja. Men det kan vi godt gøre, uden at have hænderne nede i bolledejen selv, tænker jeg. Det jeg gør, det er, at jeg sender Jeppe ind. Jeg sender Jeppe ind først. Jeg følger ikke bag. Jeg er der jo ikke. Men jeg sender Jeppe ind. Og så går Jeppe over til disken. Så siger han, hvad koster en bolle? Hvad siger de så typisk? Så siger de, hvor meget koster en bolle? 8 kroner. Ja, 8-10 kroner eller noget en stil. Så kigger Jeppe den direkte i øjnene og siger, nu koster den en 10'er. Hvad? Eller ikke, hvis den koster 10 kroner i forvejen. Det ville virkelig... Altså. Du siger, nu den dyre i hvert fald, ikke? Der er noget dyre. Hva? Skal du have noget beskyttelse? Ja, ja, ja. Og så er det, han siger, du får brug for noget beskyttelse, ikke? Fordi du vil ikke have, at der er nogen, der kommer og smager dine boller. Og nej. Så bliver de bange. Vi går fint på at komme og sparke dig i bollerne, hvis ikke. Du ja, ja, ja. Giver lidt ekstra. Og der mener I bollerne simpelthen, ikke? Også i den grad. Ja, ja, ja. Ja. Jeg er interesseret i at høre, hvordan mødte I hende? Hvordan fik I kontakt? Altså, lad mig spørge først dig her, Stormer. Hvordan fik du ideen at blive leder af mafien på Bornholm? Man ser en niche, man griber den. Jamen, hvordan så du nichen, når du sidder helt over i Viby? Men jeg sidder... Kender du det program, der hedder Løvens Hule? Ja, ja. Yes, jeg der er nogle typer inde. De har fundet på noget, som de regner med, at de skal tjene en masse penge på. Det er en form... kan du huske, hvad der var? Det var en form for... Det var mafia på Bornholm. Ja, det var det. Og der manglede simpelthen en mafie på Bornholm. Ja, vi manglede nogen, der ligesom investerede i ideen. Ja, ja, ja. Og der sker det, at Jesper Buch, han giver 10% ja. For 100.000. Eller også omvendt. Jeg følger ikke med. 100.000% for 10 kroner. Jeg er meget fuld på det her tidspunkt. On ball. Og der kan jeg jo godt lægge to og to sammen og gange op og regne ud. Der er penge i Bornholm. Aha, ja, ja, ja. Yes. Så du sidder derhjemme i Viby foran fjerneren og tænker... Der mangler en mafia på Bornholm. Ja. Og hvad gør du så? Så finder jeg jo et Danmarkskort frem. Ja. Og der du vidste ikke, hvor Bornholm lå på det tidspunkt? Nej, og der er... der går en 2-3 år, hvor vi ikke kan komme i gang, fordi jeg leder rundt et sted op i Kattegat. Ja. Fordi følge mit kort, så ligger Bornholm... men det gør det ikke. Så det er... 2-3 år alligevel? Ja, de har placeret det, og jeg... Også der skal du huske på, grunden til det så lang tid, det er, jeg kan ikke selv sejle ud og lede. Nej. For jeg bliver så frygtelig søsyg. Ja, det er rigtigt. Så det ville være den eneste mulighed for dig, det ville være, at du fandt en båd og sejlede ud og fandt Bornholm. Hvordan fuck ville du gøre? Er du i gang med at fuck med Stormer nu? Fandt du så et kort på et tidspunkt, hvor der var en form for rød firkant rundt om Bornholm, og troede du så, at det var en mur, der var rundt om Bornholm? Provokerende mig nu. Jeg tror, du skal til at passe lidt på, Brian. Ellers men vi prøvede jo faktisk først at lave Samsø-mafien. Nå, det har I prøvet. Ja. Hvorfor fungerede det ikke? Der er slet ikke nogen bagere på Samsø. Hvis du fortsætter med at provokere sådan der, så sender jeg Jeppe over og sætter dine boller op. Et eller andet sted mellem gulvet. Jamen, det er jeg ikke interesseret i overhovedet. Og hvis de ikke er faldet ned endnu, så kan vi også sørge for det. Men når du så... Jamen, nu er jeg nødt til at spørge det her. I har flere gange... troede med, at der vil være nogle konsekvenser, hvis jeg bliver med at provokere jer. Og det må så betyde, at I har en vis erfaring med, at folk provokerer jer, og der så kommer nogle konsekvenser. Må jeg høre, hvad er det for nogle konsekvenser? Det der sker, det er typisk, de provokerer Jeppe, og så kommunikerer han provokation videre til mig. Ja. Og på det tidspunkt, der er han allerede faldet rigtig langt ned. Altså der, hvor du får fat i mig, der er som om, der er du ikke rigtig vred over det længere. Men det er også, fordi du altid har så pisse lang tid om at svare. Ja, du skulle da indrømme, men det er fordi, du har hemmelig nummer jo. Jeg har sagt til dig, jeg tager den ikke, hvis jeg ikke kan se dit nummer. Går det pisse svært? Men det er jo fordi, jeg skal jo altid ringe fra en telefonboks eller et eller andet sted, så der ikke er nogen, der kan spore opkaldet. Men hvis der er nogen, der laver ballader, så får de kraftedet med mors og bestil. Det kan godt sige dig. Så får de nogle krølbølbank. Jamen, hvad er det, det betyder præcis? At få krølbølbank? Ja, hvad betyder det? For jeg er jo ikke Bornholm, jeg ved ikke... Kan du sige den her? Det er en venstre næve, ja. Den kan komme lige op på dit venstre øje. Kan du sige den her? Det er det højre hold, ja. Den kan komme lige hen på dit højre øje. Og ved du hvad? Jeg er ligeglad, om du bruger briller. Så er det så specifikt, som det er? Det er meget specifikt. Kan du se den her? Ja, det er din højre hold. Ja. Ja, den kan ringe til ham. Det er ikke altid, jeg tager den. Han ringer for hemmeligt nummer. Ja, fordi de har kun en telefonboks i Stavtrup. Kører jeg det op. Men når du så sidder på Bornholm... Nej, der er en ting, jeg glemmer at spørge om. Du siger, at der er nogle 15-årige, der fronter dig. Hvis man nu sidder derhjemme,
og ikke ved, hvad fronter betyder. Hvad var det, de gjorde præcis de 15-årige? De, og nu siger du de 15-årige. Jeg tror, hvis du lige spoler tiden tilbage, at du vil bemærke, at jeg sagde, at du talte måske en 15-årig. Jeg tror, det var på stykker. Det er naboens Valdemar. Ja, han kommer ud og siger, hvad har du fået post, eller hvad? Det gider jeg ikke, hvad jeg bruger. Så siger jeg, hvorfor spørger du om det, dit fordomsfulde svin, bare fordi jeg står oppe ved postkassen? Så siger han, det ved jeg da ikke. Har du fået post, eller hvad? Så siger jeg, nu er det anden gang, du spørger. Det gider jeg ikke høre på. Så ringer til Jeppe. Ja, og så skal Jeppe tage... Ja, han ringer altid til mig, når han pludselig står med pikken i postkassen. Og ja, så skal jeg hjælpe ham. Ja, og hvad gør du så? Ja, så kommer jeg og hiver, fordi den der pik sidder nogle gange rigtig godt fast i den postkasse. Nej, det er ikke det, jeg tænker på. Det er, fordi jeg lider af hovedet er større end selve skaftet. Jeg har sagt til, at man skal finde nøglen til den postkasse i stedet for. Sige, det var en lang påskeferie for 2 år siden i hvert fald. Ja, jamen, det er slet ikke den slags podcast, det er ikke det, vi skal snakke om. Vi skal ikke snakke om pikkemænd og den slags, men nu, hvor vi er ved det... Nå, hvordan får du den der ind så? Altså penis? Ja. Hvis du ikke kan få den ud, fordi hovedet er for stor, hvordan kan du så få den ind? Jamen altså, det er også et mysterium for mig. Nu er der en ting, jeg ikke har fortalt dig udover, jeg synes, jeg er flyskræk. Jeg går en del i søvne. Ja. Så sker der typisk det først, når jeg vågner, jeg tænker, så for fanden mand, nu glans eddermame blevet sendt en tur til Sorø alligevel, hva'? Og det er også det mærkelige ved det, der er jo typisk, der er jo frimærker på, når jeg vågner. Og det er det, jeg ikke forstår. Det må jeg indrømme, og den er. Og det kan jeg sige på mere end en måde. Den er aldrig underfrankeret. Nej. Og det kan godt være, at der er nogle damer, der synes, man kommer lidt for hurtigt, men ikke hvis man rejser med PostNord. Nej. På Bornholm, der har I fingrene i bolledejen. Det ved vi. Det kan du regne med, Brian. Men Mafien har jo traditionelt set fingre i mange forskellige ting for at kunne tjene penge. Hvad mere har I af forretninger på Bornholm? Sild. Ja, det er jo også stort på Bornholm. Det er noget, de er kendt for, sild, ikke? Det kan du regne med. Ja, hvad er det, I gør med de her sild? Ja, så sørger vi jo for, at når der kommer en kutter ind med sild, så siger vi, skal I have noget beskyttelse, eller skal I have hul i den kutter? Okay, så du går ned til en, der kommer en kutter ind? Ja. Ja. Så venter man på... Så venter man på... Hvad skete der med din dialekt lige der? Jeg har sagt, Stormer skal øve sig lidt, hvis han skal falde til. Så venter man lige på, at... Så... Du er en verdensmand. Så venter man lige på, at de... Det man gør, det man træder et skridt tilbage, så venter man på, at de vælger. Det er, hvad vil I helst have? Præcis. Beskyttelse. Eller hul i kutteren. Det er sådan, jeg forstår, det foregår. Og det, der så sker efter det, det er typisk vælger de beskyttelse, fordi det lyder federe end hul i kutteren. Ja. Og det er så der, der går du ind og sætter pris på, og det kommer typisk bag på dem. Aha. At det viser sig, at beskyttelse, det er ikke sådan gratis. Nå. Hul i kutteren, det kan man få for ingen penge. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Du har ikke på noget tidspunkt sagt, at du vil have penge for det, jo. Nå, det ligger ret implicit, vil gør jeg sige. Det? Ja. Ja, okay, så lad os prøve at spille det sådan en gang. Jeg er en fisker. Så skal du betale noget beskyttelse. Jamen, nu, helt fra starten af. Hvorfor siger du det foran alle de mennesker her? Jeg kommer ind med min kutter. Glade Maren hedder min kutter, og jeg ligger den, til... Den skal lige her igen. Hvor kommer du ind med den kutter? Til havnen. Til fiskerihavnen. Vi skal lige høre, hvad for en havn der. Det er ikke med alle sammen, vi har lige meget styr på. Kort øjeblik, jeg tænkte, der er ikke plads til den her i hvert fald. Det nej, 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 nej. Jamen, nu er jeg en fisker fra... jeg skulle sige Thyborøn, men det er ikke Bornholm. Nej. Bornholmsk sted. Det kunne faktisk være Nexø, for eksempel. Vægtsø ligger på Sjælland. Det gider jeg ikke høre Nexø, på. Det Nexø. Det er da ikke en havneby, er det det? Jeg er ikke sikker på, at Nexø ligger på Bornholm. Er det en havneby? Hvad snakker I om Rønne? Jeg ligger til, vi er en tilfældig by, der jeg har en tror havn. Bare, I digter navne på steder. Jeg vil sige, hvis det er en tilfældig by, så er jeg jo ikke sikker på, at jeg er til stede. Jeg kan spørge på en anden måde, der måske bærer mere frugt. Hvilken hvis by du kommer plejer med frugt, så er vi ligeglade. Det er mest sild. Hvilken by plejer du at gøre det? Vi har gjort det en del i Allinge. Jamen så, lad os sige det. Jeg kommer ind med min kutter i Allinge. Og det er i dag? Vi er der ikke i dag. Nej, vi er det ikke i dag. Det er fordi, i dag er det er torsdag i dag. Der, ja. Der er han i Sandvig. Det er lige ved siden af, men stadigvæk, det er super besværligt at skulle gå op til Allinge. Ja, jamen jeg ligger til. Der er strand meget af vejen, man synker i. Ja, tak. Jeg ligger til i Sandvig med min kutter. Og nu er han i Allinge, det er jeg ked af. Han skal jo nå begge dele på en torsdag. Er det ikke det, der er aftalen? Og min kutter er fyldt til randen med de bedste sild. Simpelthen de friskeste og godeste sild. Så, og det kan du så... Du har været nede og vælge dem enkeltvis. Jamen, jeg er en kredsenfisker.
Jeg tager kun de bedste sild. Og det ser du på afstand. Hvor, altså, ja, hvor er du henne på det tidspunkt? Så ligger du med en kikkert et eller andet sted, eller hvad gør du? Og så går jeg og patruljerer lidt på havnen, ikke? Så ja. Jeg kan se, at du kommer ind, hvis du har det, dine kutter fyldt helt til randen med sild. Der er top på, simpelthen med sild. Så vil jeg sige, så skal du betale ekstra meget for, så har du nok også overtrådt nogle kvoter, men det kan vi godt klare ved. Ja, ja, men hvad sker der? Jeg lægger til, jeg tager rebet og binder kutteren fast, og hvad gør du så? Og jeg står og tænker, hvis du bare gør sådan der rundt, så sidder det ikke ordentligt fast. Du er nødt til at lave. Det virker ikke, det der. Jamen, jeg er en erfaren fisker. Jeg binder knop på den bedste måde overhovedet. Min båd er sikret. Du skal ikke tro, den er helt sikker. Vi kan godt lave et hul i den, hvis det er. Skredet med en kort fortøjning, så den bare hænger og dingler. Ja. Hvad gør du så? Jamen, så kommer jeg jo hen til dig og siger, hvad skal du med alle de sild der? Overrasket siger, jeg har simpelthen sælge dem til folk, der godt vil have sild. Ja, så siger jeg, der tror jeg nok lige, du får brug for noget hjælp og noget beskyttelse jo. Så siger jeg, nej, ikke rigtigt, fordi jeg har jo de her fire andre store hærdebrede fiskere, der hjælper mig med at sælge det og beskytte båden. Hvad er det for nogle fire fiskere? Det er jeg ikke sikker på, at jeg lige har opdaget. Siger jo, vi er i gang med en etableringsfase. Ja. Det ligger nemlig sådan, at jeg er jo fisker på Bornholm. Hvad hedder dine fiskere ved dig? Må jeg lige høre? Jamen, der er fire af dem. Ja, hvad hedder de? Så der er Ejgil, Erling, Erland og Erland. Er det Ejgil Kofod? Fordi han hjælper også mig. Nej, det er de fire hærdebrede brødre. Men hvor kommer de fra? Jamen, de kommer fra Nexø. Nej. Jeg kender alle i Nexø. Der er sgu ikke nogen. Nej, men nu er det her hypotetisk. Det her er hypotetiske fiskere. De findes ikke i virkeligheden. Nå, men så kan jeg godt klare dem. Ja, ja. Hey, der er ikke engang nogen shows, vi skal lave reklame for. Det blev altså overstået i september måned. Jeg tror ikke, vi har. Der er lige et enkelt Brian Mørk show på Toppers i Kolding i november måned. En eller anden dato i november. Men det er med Brian Lykke og Kasper Nielsen. Altså, jeg tror, der er udsolgt allerede. Det plejer der at være. Det kan være, du er heldig, hvis du bor i Kolding eller nærheden, at der stadig er nogle billetter nede på Toppers i november måned, men altså, jeg vil ikke regne med det, hvis jeg var dig. Til gengæld har vi jo lige fået den her sådan, potentielt skide gode idé, og det er at lave Brian Mørk Show live til et julefrokost-firma-jobs-foreningsunderholdnings-slags gig, hvor man kan hyre mig. Jeg er nødt til at være med. Jeg er ked af det, men jeg er simpelthen nødt til at være der. Og to andre komikere til at komme og lave Brian Mørk Show live for sit firma til julefrokosten eller til foreningsfesten eller et eller andet. Og så er det målrettet, sådan, så det har noget med firmaet at gøre. Så dukker vi op og laver sjov i 45 minutter til en time. Og så er der et skægt afsnit, og folk sidder og griner. Og så ovenikøbet, hvis man har lyst til det og gerne vil lave reklame for sit firma, så kan man jo håbe, det bliver så sjovt, at det kan blive udgivet foran de her sådan. Ja, hvad har vi om måneden? 65.000 lyttere eller sådan noget. Og ja, så hvis du sidder derude nu og har et firma, eller kender nogen, der har en julefrokost, som af en eller anden grund ikke er blevet corona-aflyst, så overvej det. Altså overvej, om vi skulle have Brian Mørk Show ud. Det er super nemt at sætte op. Vi kommer og laver space, og så går vi igen. Ja, du har hørt showsene. Du har hørt Brian Mørk Show live. Du ved, hvordan det foregår. Og så skal du også huske på, at hvis du er en af de fremragende mennesker, der går ind på tier.dk og støtter Brian Mørk Show økonomisk med nogle håndører, så er du et magisk og dejligt væsen, som jeg ville, hvad kan jeg sige, altså hvis du var det sidste menneske på jorden, så ville jeg parre mig med dig og gøre dig med børn. Og det er, altså det er lige meget, hvad køn du er. Så godt et menneske er du. Til alle jer andre, der hører Brian Mørk Show uden at støtte partier, I er sikkert fremragende mennesker. I har sikkert en god grund til ikke at gøre det. Kan jeg forestille mig. Hvad mere kan man sige? Må det ikke bare, det var det egentlig? Jeg tror, det var det. Kan jeg have det i en pose? Nå, men det er bare ikke meget frugt alligevel. Så får de bare den her venstre og den her højre, du lige bonk, bonk. Ja, lige på øjnene, ikke? Lige på øjnene. Jeppe, du skal lige spørge ham, om han sild også er hypotetisk. Jeg kan sige, at jeg har ikke en kutter. Det var bare, det var helt noget, jeg digtede og fandt på. Hvis jeg var dig, ville jeg snart få fat i en kutter, ellers kommer du til at skylde og sådan noget. Men du sidder så i Viby, og så bliver du ringet op, hvis der er nogle problemer, eller hvis... hvor meget kontakt har I egentlig? Jamen, det er jo svært, fordi han har hemmeligt nummer, og jeg har hemmeligt nummer, og vi kan ikke lige at tage den, hvis vi ikke kan se nummeret. Ja.
Så hvad... Det er meget noget med at gætte et nummer, når man ringer. Yeah. Så hvor ofte taler I egentlig sammen? Altså, snakker sammen og snakker sammen. Det er vel... hvornår taler vi tit sammen? Det har været før... Nu er det oktober. 2020. Vi er 2020 nu. Oktober 20. Så tror jeg, oktober... Det er september. Det var det i 1992, tror jeg. Så jeg har været i gang med at etablere jeres mafia-business på Bornholm siden 92. Ej, Jeppe har arbejdet uden så meget supervision for mig. Hvad har du lavet siden 92, hvis I ikke har haft nogen kontakter overhovedet? Jeg vil sige, den er lige ved at være der nu. Nå, men nej. Hvorfor er du stadigvæk en del af det her, hvis du ikke har været i kontakt med Kofodet over siden 92? Altså, jeg har haft gang i nogle andre projekter. Hvad er det for nogle projekter? Det har jeg ikke lyst til at sige. Skal jeg afsløre det, mens Jeppe lytter? Yeah. Der skete det, der åbne to bager på Samsø. Det ved han ikke noget om. Nej, det har du ikke. Nej, du har også prøvet med den grønlandske mafia, ikke? Jo, der. Prøv lige den accent, du øver dig på deroppe. Altså i Grønland, vi har slået kløerne i diskobugten, ja. Fordi, og det var en kæmpe misforståelse. Det var fordi, vi troede, at nattelivet var sindssygt. Mm. Det viser det sig, der sker ikke en skid på de kanter. Vi er i Lulisæt, vi er i Kajser Ingo 1, vi er hele vejen rundt om lokalområdet der. Og jeg vil sige, altså på de kanter, det er noget buslimat det hele, det er det altså. Det er noget fucking og ding og sæk og elak en eloet. Det er det hele, det kan jeg godt fortælle. Ja, det er også sådan, jeg kender det. Ja, må jeg høre i gang. Nu siger du, at I tager rundt i diskobugten. Dig og hvem? Altså, jeg er så lidt et år, du ikke har spurgt mig, hvordan jeg kommer derop. Jeg har regnet med. Jeg regnede med, at det var noget hundeslæd her over Nordpolen, er det korrekt? Altså, jeg var i første omgang et sted med Reimer Bo, og det viser sig, at han er nødt til at give op, fordi det er simpelthen det er for strabasserende for ham. Ja. Og så bliver han afløst af tv-lægen. Hvad er den hedder? Geisling, Peiling. Dr. Pjuskebusk. Og så... han er en kæmpe katastrofe, det viser sig, at han kan ikke en skid med mennesker. Nej. Men altså, hvis du ser en lort, så gætter han med det samme. Ja. Og det er jo en stor, det er en stor fordel, når der er så meget natur deroppe. Mm. Så det er meget det. Ja. Jamen, det har ikke... Du og der kan jeg fortælle dig en ting. Du svarede ikke på det, jeg spurgte dig på overhovedet. Hvad var spørgsmålet? Ja, hvordan kom du derhen egentlig? Ja, det er da et godt spørgsmål. Der sker det. Jeg sidder en aften i Viby og ser en dokumentarfilm om Østgrønland, sjovt nok. Det er så Vestgrønland, jeg havner i. Så falder jeg i søvn. Så vågner jeg i Nuuk. Jeg ved ikke, hvordan. Men jeg står this close. Det er meget tæt, skal lige sige til lytterne. Ja, det er en 10 centimeter. Med snudtippen fra julemandens postkasse. Min penis, den er simpelthen. Og jeg har ikke en idé om, hvad der er sket. Og det skræmmer mig en lille smule, fordi jeg har været på den postkasse i Nuuk. Og den er 6 meter høj. Ja, det var den ikke, da jeg ankom. Det kan jeg godt fortælle dig. Og så er det jo det, han ringer til mig jo, og siger, Jeppe, du må komme og hjælpe mig, jeg sidder fremme fast. Ja. Så det er første gang, I er i kontakt? Det er der, vi er i kontakt første gang. Så det er i 92, det her skete? Ja, det sker på det her tidspunkt, der er det jo, der skal du huske på. Der står Grønland i nogle svære problemer. Ja. Og de problemer, de hedder stormer. Mm-hmm. Han sidder lige her. Ja. Han er ude og høste, hvad der høstes kan, og dreje på nogle knapper og trykke på nogle tomme skruer. Og der bliver høstet beskyttelsespenge massevis, ikke? Og der kan man sige, det første jeg gør, det er, at jeg siger, det er en flot indlandsis, det ville være synd, hvis der skete noget med den. Og så siger de, og du smager, det betyder, at de har ikke nogen penge til at betale for det. Mm-hmm. Og der kan du bare se, hvordan det går med indlandsisen i dag. Ja, hold da kæft. Stop. Står du bag, at indlandsisen er ved at smelte og forsvinde? Det kan jeg hverken bede eller afkræft, men det gør jeg. Det gør og det er jo fuldstændig, det er jo konsekvenser for hele verden. Ja, for så stiger verdenshavene, og så er det endnu mere ærgerligt, hvis der er hul i dine kutter. Ja, der kan jeg godt mærke, da du starter snakken med os, der tænker du, de er ikke styr på en skid, vi har styr på meget mere. Ja.
Jeg var simpelthen ikke klar over, at det betød noget, hvor højt vandet var. Vi aftalte fra starten, kan du huske det? Vi aftalte fra starten. Det her, der kører vi altså med en 50-årsplan. Ja, ja. Og vi topper først om et halvt hundrede år. Og det aftalte vi allerede tilbage i 92. Yep. Så vi er kun halvvejs. Og så aftalte vi, vi siger det aldrig til... Åh, oh, nej. Nå, men bare rulle, der er ikke nogen, der lytter til den her podcast overhovedet. Må jeg høre, hvor gamle var I dengang, I startede i 92? Altså, jeg kan huske i hvert fald, jeg var dobbelt så gammel som dig. Og jeg havde en lillebror, der var halvt så gammel som du var, da du var 3 år gammel. Og jeg kan huske, at min far, han var 32, men han fik mig, da han var 26. Så hvor gammel var du? Ja, jeg var jo... Jeg var jo 3 gange så gammel, som du er, når du er halvt så gammel, som Brian var i 92. Så der har du dit svar. Ja, ja, tak for det. Og bare sådan, så jeg har et klart billede ind i hovedet. Tak for det. Det hjælper mig rigtig meget. Vi er, vi er jo ret sikre på, at efterretningstjenesten de overvåger, så vi snakker tit i koder. Aha, ja, ja. Jamen, jeg må så på en anden måde, der måske er nemmere at forstå. Hvor gammel er I nu? Tilsammen. Nå. Fandme et mærkeligt spørgsmål. Nej, bare hvor gammel er du? Altså... Nu er det 28 år siden, vi mødte hinanden. Ja. Så jeg vil tæt på 40 efterhånden. Jeg ved jo ikke, hvor gammel jeg er. Du er jo 3 år... For det er sjovt, at det står mig, siger det jo det samme, der står i min dåbsattest, og der er sgu aldrig nogen, der har fået regnet ud præcis, hvor gammel jeg er. Nå, okay. Stormer, når du sidder derovre i Viby... Nej. Er vi ikke i Kolding? Når du sidder derovre i Viby, nå, der hvor du bor, Stormer. Jeg sidder i Viby. Ja. Hvad lever du af, måske? Hvad lever jeg så af derovre? Det er ikke dig, han spørger. Ja, hvad lever du af? Jeg tænker på, du i 20 år har du ikke haft altså, noget, der minder om, hvad vi har hørt, ikke noget, der minder om indtægter. Jeg lever af ostepop, så hvad jeg kan finde. Ja. Hvad du kan finde? Ja. Hvad er det, for eksempel? Jeg under hønderne i sofaen. Det kan du ikke leve af i 20 år, tænker jeg. Det kommer da ind på, hvad man finder dernede. Hvad har du fundet dernede? Jeg har fundet nogle lidt ældre ostepops. Ja. Men du har ikke nogen egentlige indtægter, kan jeg regne. Ja, nu siger du indkomst. Altså, vi arbejder med long-term goals. Der var jo et tidspunkt, hvor vi holdt ham i live ved. Jeg sendte ham jo nogle boller i ny og ned. Ja. Men så brokkede han sig over, og han sagde, at de smagte altid lidt af sur dillermand. Nej, ikke mere det med dillermand nu. Altså, jeg kan sgu da heller ikke forstå det, men det er måske, fordi du altid stikker pikkemænd ind i postkassen. Kan vi snakke uden om postkasser og pikkemænd? Jeg vil sige, det der gjorde mig mest ærgerlig, det var ikke så meget smagen af dealermand, med mere end den var sur. Der vil jeg have sagt, dealermand med stort set hvilken som helst smag, fair nok, sur, not so nice. Fordi man ved bare, den har været i nærheden af citrusfrugter eller... Hvad fanden sker der nu? Hvad snakker vi om her? Du spurgte, hvad jeg lever af. Ja, hvad er din løn? Bor du i et hus? Altså, så længe dealermanden ikke er sur. Nej! Så har jeg ikke noget imod at gøre... Bor du i et hus? Bor i... Det er et super nemt spørgsmål. Bor du i en bygning i et hus? Jeg synes, de spørgsmål er begyndt at blive lidt nærgående. Jeg har ikke noget imod at tage en dealermand i munden. Nej, stop! Jeg synes, vi skal snakke om nogle ting, der ikke er så personlige. Bor du i en lejlighed, bor du i et hus? Når først dealermanden er kommet ind nej, i munden... Nej. Lad os prøve at komme udenom det der, ikke? Så, jeg springer dig over. Hvad lever du af på Bornholm? Hvad tjener du mest penge? Jeg ved ikke, om du har hørt det efter, Brian, men vi kører en form for mafia. Men jeg skal også være ærlig og sige, at alt, hvad du har snakket om, har ikke fortalt mig, at I tjener penge på det her endnu. Jo, for fanden da, når dem i kutteren siger, vi vil ikke have hul i vores kutter, så siger jeg, så må du hellere lige hit på nogle skrejser. Hvor mange penge tjener I så på det, for sådan en kutter? 14 millioner om måneden. Hold kæft, det er mange penge. Og når du spørger mig, hvad lever du så af, der er jeg udfordret rent økonomisk på den kendsgerning. Det begrænser, hvor meget man kan mobile pay. Der er jo grænser på. Ja, men det vil sige, du tjener 14 millioner om måneden, og nogle gange sender du på boller til din TV. Ja, han prøver da at mobile pay mig, hvad han kan og hvad han må for reglerne. Ja. Men det er som om pengene ikke når så nemt frem, når man som jeg ejer en Nokia 3310. Men det må da være bittert for dig at vide, at han sidder i luksus. Nej, det er surt. Med
Han sidder med 14 millioner kroner om måneden, og du sidder og lever af ostepops, du har fundet i sofaen. Og du er hans chef. Ja, det går sgu op for mig nu. Vi skal have snakket om det her, Jeppe. 14 millioner om måneden. Jeg vil sige, jeg har jo altid vant til i mafia-virksomhederne, så kommer chefen jo og indkasserer sig selv, så jeg har nogle kuverter liggende, du kan bare komme over og hente dem. Det er super provokerende at sige, at du kommer bare og henter dem. Så ved vi jo, at der skal være en lang række ting, der er i opfølgelse først. Jeg skal falde søvn på den rigtige måde, jeg skal vågne det rigtige sted. Fandeme svært at komme til Aarhus-Kirkeby, det kan jeg godt fortælle dig. Da I begyndte at etablere en mafia på Bornholm... I 92, ikke? Ja. Var der på det tidspunkt en eksisterende form for kriminel organisation, der i forvejen I skulle bekæmpe først? Edme, bide dig selv i patten på, der var. Det var der simpelthen, ja, det var der. Der var nogle andre gangster, der var i forvejen. Det kan jeg lade med dem godt fortælle dig, der var. Ja. Hvad hed de? De hed Ejgil og Allan og... Og Erling og Erland. De præsenterer sig selv som en form for hærdebrede fiskere. Ja. Det var Krølbølbanden. Det er derfor, det undrer mig meget, at du kalder dem hypotetiske nu. Det tror jeg, de vil blive pænt olme over det. Ja, men det er sådan, jeg kender dem. Ja. De var der i 92. Hvad gjorde I så for at udkonkurrere dem? De er der ikke mere. Ved du, hvor de er blevet af, Brian? Nej, det er det, jeg spørger om. Hvad gjorde I for at udkonkurrere dem? Ja, det er godt, at du ikke ved det, for det er der heller ikke nogen andre, der ved. Altså, wink, du... wink. Men... Wink, wink. Det er bornholmske betyder. De er, jeg vil sige det sådan, at de er her ikke længere. Vi skaffede os af med dem, Brian. Jamen, hvad betyder det? Det er da interessant. Åh, for helvede, vi har slået dem ihjel, din idiot. Nej, jeg har ikke myrdet Erling Erland. Nå, det var faktisk ikke så svært. Den, jeg bruger til at lave hul i kutterne med, den brugte jeg til at lave hul i Erling og Ergold og ham den anden der. Hvis du siger, at det er pikken, så bliver jeg rasende. Men altså, den er mere proptrækkerformet end en grisbas. Det skal jeg godt fortælle dig. Men ved du, hvad det største problem det var? Nej, jeg vil gerne høre det. Hvad var det største? Når man skulle skaffe sig af med Line. Ja. Vi havde jo tænkt os at begrave dem. Ja, det lyder som en meget god måde at skaffe sig af med Line på. Ja, bortset fra, hvis man prøver at grave en grav på en klipø, det tager kraftet med lang tid. Så det, du siger, det er, at der er ikke nogen kirkegård på Bornholm, eller? Hvad gør man så? Man begraver sgu da ikke en fyr, man lige har slået ihjel i hemmelighed på en kirkegård. Nej. Det er en stor idiot. Men du siger, det er eddermame dumt. Her hviler Allan. P.S. Sig det ikke til nogen. Ja. Men det, du siger, det er, at det kan ikke lade sig gøre at grave en grav til et lig på Bornholm. Det var i hvert fald at sige, at det, hvor vi gjorde det, det var fandme et dumt sted at prøve at gøre. Det kan sig også. Hvad gør man traditionelt med de døde på Bornholm, siger du? De bliver smidt i havet. Gør de det? Ja. Nå. En slags flaskeposter. Hvad fanden tror du, sildene lever af? Nå, det er derfor. Tror du bare, kutteren kommer ind med top på, uden at de får noget den anden vej? Har du aldrig spist en røget sild med sådan en lille trævel og et halsteklæde mundvin? Ja? Stop en gang. Det er en anden fyr, der rodede sig ud i noget lort i røgne. Var Erling, Erland og... Og ham den sidste. Og Ejgil. Det er vist bare bedst, hvis vi glemmer dem alle fire, tænker jeg. Det er skægt, så man bliver ved med at nævne dem. Hvad slog du dem ihjel med? Jeg er nødt til at høre det. Jeg slog dem ihjel med... Fordi hvad er det, du bruger til også at lave hul i kutteren? Hvad er det for? Det er jo den samme ting, ikke? Jamen, vi er i lort til halsen nu, du kan lige så godt indrømme. Prøv at sige, hvad det var. Jeg brugte et bord. Ja, hvis man skal lave et hulbord, man skulle da et bord. Nå, på den måde bord. Ja. Så sidder du op i dit hoved og forestiller dig, at han tager en eller anden fucking spisebord. Prøv at lave et hul med det. Tror du, vi er fuldstændig fucking amatører? Nej. Det prøvede han, og det virkede ikke. Så tænker du, det er nok den anden slags bord, jeg skal bruge. Ja. Tandlægebord. Det tager virkelig lang tid. Også fordi han insisterer på at arbejde med en klinikassistent, som står ved siden af, og så siger han... Så du har dræbt fire hærdebrede fisker med et tandlægebord? Ja. Det må tage evigheder. Det gode var, at assistenten sagde, de er virkelig dygtige til at sige... Hvor lang tid vil du sige, at det tager at dræbe en hærdebrede fisker med et tandlægebord? Ja, det tager i hvert fald 15-20-3 dage. Hold da kæft. Jamen, det er jo måske derfor, han skal have pengene. Han tager så, det er jo hårdt, chancer, han tager. Ikke? Snakker du om? Benhårdt arbejde. Ja, benhårdt arbejde. Du har slet ikke spurgt ham, om han drømmer om at blive mafioso, eller hvad han i virkeligheden altid gerne vil med sit liv. Prøv at spørge ham. Jamen, det vil jeg da gerne spørge ham. Prøv at spørge Jeppe. Hvad drømmer du om,
at blive. Jeppe... Han drømmer om at blive tandlæge. Når du ved, du er ikke så fucking... Du er så fucking tungnemt nogle gange. Ja. Han drømmer om at blive tandlæge. Det der, det er ikke arbejde for Jeppe. Det er praktik. Det er måske næsten en hobby for dig, det her. Det er sandt. Det er jo også derfor, jeg tænker, hvis jeg først får lov at lave huller i nogle kutter, så kan jeg øve mig i at fylde dem igen bagefter. Ja, ja, ja. Ja, det lyder også vanvittigt. Så kommer jeg rundt bagefter og siger, har din kutter et hul? Det kunne være, at lige skulle have en plumpe. Det kommer til at koste. Ja. Hvis du er kommer ikke... sejlen ind i en skæv kutter, den får lige bøjle på. Prøv at spørge, er det ikke meget små huller, man laver sådan en kutter med et tandlægebror? Det kan vel ikke være noget, der sådan sinker en skud, er det det? Ved jeg faktisk ikke, Rik. Opdager de overhovedet, at du har lavet et hul med et tandlægebord? Nu er sagen jo, at vi når jo aldrig rigtigt dertil, hvor vi begynder at lave huller i kutterne. Nej. Fordi de fleste, de vælger at give pengene til mafian. Ja, og det må være ret mange, hvis det er 14 millioner kroner om måneden. Ja, det er faktisk kun to. Altså, det er to kutter. To kutter betaler dig 14 millioner kroner om måneden. Syv hver. Ja, det passer vel meget godt, hvis det er syv hver. Men har du folk under dig på Bornholm? Ja, og de der det fire, kan... vi fik begravet, vil jeg da mene i hvert fald. Nej, har du... Nej. Har du folk, der arbejder for dig på Bornholm? Altså, nu har du er jo under Stormer. Er der nogen under dig? Nej. Så du er alene med mafiaen på Bornholm? Det er ikke nogen særlig stor ø, Brian. Jeg vil sige, jeg kan jo faktisk gå fra havn til havn og lige holde styr på hele skidtet. Det var lidt mere bøvlet, da vi var på Grønland. Men du gjorde det. Jeg gjorde det. Jeg er kraftedeme stolt af det stadigvæk. Det vil jeg gerne sige, mand. Første gang, du ringte ned fra Sukkertoppen og sagde, så er jeg nået hernede. Hold nu kæft, mand. Jeg var så imponeret. Og jeg sagde, så kan du godt tage de der snesko af. Og så sagde du, all right. Så tog du sneskoen af. Så sagde jeg, pausen er forbi. Tag dem på igen. Hvad var det ved Jeppe herovre, der gjorde, at du tænkte, han er den rigtige mand? Prøv at kigge på ham. Jamen, det er faktisk en ting, vi så overhovedet ikke har snakket om. Vil du ikke gøre mig en tjeneste at beskrive, hvad det er, vi ser, når vi kigger på Jeppe? Fordi det er jo ikke en typisk mafioso. Ja, et flot stykke mandfolk på, hvad måler du, en 140-145 centimeter? Du er ikke meget stor, vel? Du er ikke meget stor. Rundt om livet. Det kan du godt se herfra. 140 centimeter rundt om livet. Han er 140 centimeter rundt om livet. Han er cirka, hvad vil du skrive det selv som, 139 høj. Han er faktisk meget kugleformen på mange måder. Ja, er han ikke det? Yes. Det er sket i løbet af de senere år, kan jeg også lige så sige. Det er jo problemet, når man, når det er bager, man har i sit, ja, fordi, prøv at høre, altså, nogle gange, ikke? Så har han en pose med hjem, og så spiser han det hele. Aha, ja, så han er 1,40 høj, cirka. Ja, så du ved, hvad man siger, don't get high on your own supply, men der er nok faldet lidt i, I kan ikke rydde en gang imellem. Ja, men det, jamen, det er ikke et overskæg, det der, det er brunsviger det hele, det kan jeg godt fortælle. Jeg er mere interesseret i at høre, hvordan du kan være så farlig for folk på Bornholm, når du er 1,40 høj. Og du er 1,40 rundt om os. Altså, du er jo en... Du er en lille kugle, der går rundt. Og hvad er det... Hvorfor bliver folk bange for dig? Hvad er det, du kan, som 1,40 høj, der gør, at folk ikke bare siger, sikkert nogen en ikke. Skør kugle, der kommer rundt der. Hvorfor giver de dig 14 millioner kroner om måneden? Det er jo noget med at være intimiderende nok. Jamen, hvad er det, du gør, der er så intimiderende? Hvis ikke folk, de er ordentligt, så vil du, hvad jeg gør, Brie? Nej, jeg ved det ikke. Jeg vil rigtig gerne høre. Ved du, hvad jeg gør? Jeg tror, vi alle sammen gerne vil høre, hvad det er, du gør. Der er så frygtindgydende. Jeg knipper dig. Jeg knipper dem kraftigt ved mig. Jeg var faktisk engang til et arrangement med Socialdemokraternes ungdom. Det er det for meget nu? Det her er jo første gang, du møder Jeppe i mange år, kan man sige. Har du gjort dig nogle overvejelser om måske skifte ansatte? Der er rigtig mange brikker, der falder på plads lige nu, skulle jeg så sige. Der er så mange ting, der forklarer sig selv lige pludselig. For det første, har du nogen under dig? Han siger nej. Så indrømmer han bagefter, at hans vigtigste måde at tro folk på, det er, så knipper han dem. Så har der jo været nogen under ham på et tidspunkt, ikke? Og derudover, hver eneste gang vi mødes en gang i kvartalet til bestyrelsesmøde, gennemgår regnskaberne. Hvordan vil du forklare personaleudgifterne? Undskyld, I mødes i hver kvartal? Ja. Men I har jo ikke mødtes siden 92? Vi facetimer. Det der sker. Med Stormers nok, ja. Altså...
Nå for hulen. Jeg vil rigtig gerne høre mere om mafiaen på Bornholm, men vi er nok nødt til at holde en lille pause. Vi gider ikke fortælle mere om det. Nej, men der, vi er også nødt til at holde en lille pause. Mine damer og herrer, giv en kæmpe stor hånd til to mafiosoer fra Bornholm. Og uden nogen grund, Anders Fjeldsted og Lasse Remmer. Giv mig en hånd. Du har lige lyttet til en lytbar podcast. Vi håber, du har lyst til at lytte til nogle flere.